Vi skal her se, hvordan vi kan beregne arealer i en vilkårlig trekant. I første omgang til udgangspunkt i en trekant med højden h og grundlinjen g, og der husker vi, at arealet, som her betegnes med t, det kan beregnes som en halv gange med højde gange med grundlinjen. Vi indfører nu en trekant ABC, og det vil sige, at grundlinjen G, den får så betegnelsen B i stedet for, siden lille b. Vi har vinkel A, vi har siden lille c, og vi har vinkel B, og siden A og vinkel C. Det vil sige, at i vores arealformel, så kan vi erstatte G med B. Det er jo stadigvæk en halv højde gange grundlinje, hvor det nu er B, der er blevet til vores grundlinje. Vi går ind og kigger på den retvinklede trekant, hvor lille c er hypotenuse, og højden h er katete, og så har vi vinklen A. Det betyder altså, at h den er modstående katete til vinkel A. Og det betyder så, at sammenhæng mellem AH og C, det er sinus. Således at sinus til vinkel A er lige med h divideret med C. Vi kan isolere h, og det betyder så, at h er lige med C, altså lille c, siden C, gange med sinus til vinkel A. Og det vi gjorde, det var, at vi tog C står som dividerer, og den smutter over på den anden side som gange, så står der C gange sinus til A er lige med h. Nu har vi altså et arealudtryk, hvor h indgår, og vi har fundet et udtryk for h. Det vil sige, at vores areal, det må vi kunne skrive som t, er lige med en halv gange med udtrykket for h, nemlig c gange sinus til A, gange med siden lille b. Og den formel kan vi flytte herop og lige skrive den i bogstavrækkefølge, så står den halv gange b gange c gange med sinus til vinkel A. Vi kan tage udgangspunkt i vinkel C. Så har vi også en retvinklet trekant, men der vil lille a være hypotenuse, og h vil jo så være den modstående katete. Igen kan vi bruge sinus. Det vil nemlig gælde, at sinus til vinkel C er lige med den modstående katete. Det er jo så højden h, divideret med hypotenusen A. Og så skal vi gøre nøjagtigt det samme som før. Vi isolerer h, sådan at h kommer til at hedde lille a gange med sinus til vinkel C. Det vil sige, at vi på h's plads i vores arealformel kan indsætte a gange sinus til c. Arealformlen kommer så til at se ud som følger, at areal t er lige med en halv gange med a gange sinus til c gange med siden lille b. Vi kan bytte rundt på bogstaven, så det står pænt. En halv gange med a gange b gange med sinus til vinkel c. Vi kan nu bringe vinkel b i spil også, og på samme måde lave en beregning af arealet trekanten. Vi har vinkel b, og så har vi højden h, og den står vinkelret på siden lille c, så nu vil det sige, at vores grundlinje trekant, det så er lille c. Så vi har altså en trekant med arealet en halv gange med højden, gange med siden lille c. Vi kan opstille en formel for sinus til vinkel b, for det vil jo gælde, at sinus til vinkel b er lige med den modstående katete, divideret med hypotenusen. Og den modstående katete, det er jo så højden h, og hypotenusen i det her tilfælde, det vil så være ved siden lille a. Igen kan vi isolere h, sådan at h er lige med lille a gange med sinus til vinkel b. Vi kan indsætte udtrykket for h på h's plads i vores ligning. Det vil sige, at a gange med sinus til vinkel b kan vi skrive her på h's plads. Vores formel kommer så til at se ud som følger, at arealet er lige med en halv gange a gange med sinus til b gange med siden c.
Altså t er lig med en halv gange a gange c gange med sinus til vinkel B. Vi lægger mærke til, at de her tre formler, de siger, at arealet af en trekant, det er lige med en halv gange med en side, gange en anden side, gange med sinus til den vinkel, der ligger imellem siderne. For vi kan se, her har vi siden B og C, og der er det jo vinkel A, der er mellemliggende. Kigger vi på den næste formel hernede, jamen så er det jo siderne A og B, det vil sige A, B, og der kan vi se, så er det vinkel C, der er den mellemliggende vinkel. Og på samme måde har vi den sidste herovre, jamen der vil det jo være A og C, og der er B, den mellemliggende vinkel. Og det betyder altså, har vi en trekant, hvor vi kender to sider og den mellemliggende vinkel, jamen så er det bare en halv gange den ene side, gange den anden side, gange med sinus til den mellemliggende vinkel. Og i øvrigt, som et lille kuriosum, så den formel, vi har til at stå der, altså en halv gange A gange B gange sinus til C, den kaldes appelsinformel, nemlig appelsin. Det var slut på gennemgangen.